Med 5 filmkanaler i HD er årets største premiere Viasat Film. Få en smagsprøve på alle vores tv-kanaler i 2 måneder for 0 kroner i abonnement. Herefter vælger du selv, hvilken tv-pakke du fortsætter med. Fra kun 169 kroner i abonnement. Besøg viasat.dk eller din tv-forhandler. Husk at spille Lotto i dag, for på onsdag er der jackpot og hele 14 millioner i første præmie og superpuljen til et eller andet heldigt asen. Tænk, hvis en du kender vandt. Nå, lad os se, hvad de der skrås nu har gang i. Skovsen er gang i kæmpe udsalg. Kom og tøm vores lager og butikker. Køb for eksempel denne AAA-mærkede opvaskemaskine fra Tyske AEG til kun 2699. Find din nærmeste Skovsen-butik på skovsen.dk. 2012 bliver et kæmpestort år for Superbest, for vi fejrer nemlig 15 års jubilæum, og det gør vi med masser af fantastiske knaldtilbud og med masser af nyheder i butikken. 15 år med ren og skær madglæde. Det skal der fejres. Velkommen til jubilæum i Superbest. Det bliver helt vildt. Og det var jubilæum, og det var i Superbest. A, B, C and D, come and see the world with me. We just... Invita har designet nogle spændende nyheder. Og lige nu får du dem til intropris. Kom ind til Invita og få et køkken, du bliver glad for. A, B, C and D. Hjørring Bowling og Go-Kart Center. Buffet og bowling, 199 kroner. Bestil online på bowlerspis.dk. Hos Vendia-huset gør vi dine boligdrømme til virkelighed, ligesom vi har gjort i mere end 30 år. Dygtige arkitekter og faste håndværkere sikrer dig den bedste kvalitet, moderne indretning og gennemtænkte detaljer. Alt sammen til fornuftige priser. Kom og bliv inspireret. Vi har åbent hus på søndag på Kærhave Gårdsvej 35 i Klarup mellem 14 og 16. There was pain. What the hell is wrong with people today? Søren Lund har placeret sin bil her udenfor. Knægten har været ude at køre den her i weekenden. De skal på ferie i morgen. Så kom. Højtalerne de er sprunget. Bagsædet kommer til at sidde forkert. Bæreste kofanger den har fået en bule. Der er rådne støddæmper. Og klimalægget virker ikke længere. Okay. Den er færdig i morgen tidlig, ikke drenge? Selvfølgelig. Den klarer vi. Automester. Fra elektronik til mekanik. Den klarer vi. Vil du have køkken og bad serveret lige på et fad, så er det Arbo, yeah. Vil du have gode idéer, så kan du finde det mere hos Arbo, yeah. Det kan være, du trænger til en optur. Det kan være, din drøm er lige her. Hvad så? Er du med på en optur? Kom med, kom med. Køb køkken hos Arbo i februar og få 30% rabat på flere af vores bedst sælgende modeller. Kom til Åbent Hus i weekenden og få masser af inspiration til dit nye køkken. Se mere på arbo.dk. Nyheder skal være aktuelle og interessante. Nogle efterlader stof til eftertanke, og andre pirrer din nysgerrighed. Og så er der de nyheder, der griber direkte ind i dit liv og får betydning for din hverdag. Flex fra Nordjyske giver dig mulighed for at sammensætte dit abonnement ud fra det indhold af de dage, der passer dig bedst. Er du for eksempel til bold, ballerina og business, eller er du mere til fordybelse, fritid og familie? Lige nu får du et Flex-abonnement i 3 måneder for kun 199. Flex fra Nordjyske. Din avis, når det passer dig. Her er en kvinde, der føler sig hjemme. Hun har lige købt en rigtig god seng. En Jensen Royal Dream med elevation til kun 15.995 kroner. Lige nu gode tilbud på Jensens senge og meget andet. Kom til udsalg hos din lokale Danbo Møbler. Danbo, så føler du dig hjemme. Erhvervsskolerne Års. Vi tilbyder gymnasiale uddannelser, erhvervsuddannelser, voksen- og efteruddannelse. Kom til Åbent Hus lørdag den 4. februar kl. 10. Spændende udstilling af antikviteter, malerier, ægte tæpper og kuriositeter. Antikudstillingen i Tinghallen er rigtig mange ting. Gå på opdagelse i Tinghallen den 3., 4. og 5. februar. Still here.
And it's a sense of freedom. Yes, it's time to fly away. En pillebrændeovn er en brændeovn, hvor man ikke længere bruger brænde. I stedet for benytter man træpiller. Med en pilleovn fra Ecotec skal du kun tænke på at nyde en nem og billig varme. Dit hus opvarmes med miljørigtige træpiller. Det er nemt og bekvemt. Ecotec har det største udvalg af træpilleovne. Besøg din lokale Ecotec-forhandler og hør, hvad du kan spare. Nogle enkelte tilfælde. Men